I denne mundtlige opgave vil jeg kigge lidt på nogle reaktionstyper og noget isomeri. For at danne esteren etylbutyrat skal man lave en reaktion imellem butansyre og etanol. Reaktionstypen her er en kondensation. En kondensation vil sige, at to molekyler bindes sammen under en fraspaltning af H2O, altså vand, hvorved der dannes et nyt molekyle. Ser man på de 6 estre, som er opskrevet i vores opgaveformulering, kan man finde 2 isomerer. Isomeri betyder, at 2 eller flere stoffer har samme molekyleformel. De 2 isomere stoffer, som jeg har fundet af de 6 estre i opgaven, er etansyropropylester og propansyreethylester. De begge to har molekyleformen C5H10O2. De 2 estre er en bestemt type struktur, er en bestemt type isomeri, nemlig stillingsisomeri. Hvis man kigger på dem, så kan man se, at positionen af den funktionelle gruppe i stoffet ændres. Så derfor har de samme isomeri, men ikke samme stillings. Ja, hvis man kan sige det sådan. Det var lidt om denne her opgaves emne.